Mit navn er Søren Spilling Lund, og jeg er stifter af U-commerce, som er en e-handelsplatform til Umbraco og Sitecore. Så U-commerce handler om at forene content og commerce i en platform, men hvor content-leverandøren fokuserer på at skabe content-platformen, og vi fokuserer på at skabe commerce-platformen. Og det vi skal snakke om i dag, det er U-commerce 7, som er den næste store version af U-commerce, og en version, som jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud og snakke om, fordi den er ligesom det næste logiske skridt i forhold til nogle ting, vi har arbejdet med helt tilbage fra starten. Så det her med content og commerce, det var en af grundstenene i det, som vi gjorde med V1 helt tilbage i 2009. Men der var faktisk også en anden ting, som var super væsentligt, og det var det her med at skabe en e-handelsplatform, som kan tilpasses den enkelte kunde. For det vi fandt ud af ret tidligt, det var, at to e-handelsløsninger, som på overfladen ligner hinanden, faktisk er meget forskellige nede i bunden. Og det betyder, at det i praksis er svært at lave en e-handelsplatform, som passer til alle, ud af kassen i hvert fald. Så derfor så arbejder vi med et princip over årene, som vi kaldte Framework First. Det gør vi faktisk stadigvæk. Og Framework First handler egentlig om at bygge et fundament, som platformen hviler på, hvor man kan ændre og skifte ud i de grundlæggende ting. Det, der så er sket i U-commerce 7, det er, at vi har taget Framework First, og så har vi taget det til det næste niveau, hvor vi har introduceret apps i U-commerce. Og tanken med apps, jamen det er egentlig at tage de udvidelser og tilpasninger, som vores partnere har lavet over årene til sig selv, og give dem mulighed for dels at paketere dem nemmere, og to, dele dem med andre. Og hvis vi kigger lidt på slidesen hernede, jamen så er den første del af U-commerce 7, det er det, vi kalder app-platform. Og app-platform, det er det, der muliggør, at man kan paketere funktionalitet som en applikation, og så dele den mellem sine egne projekter. Så apps er ikke nødvendigvis noget, man kun laver til andre. Det er faktisk også noget, der giver værdi at lave for sig selv. Så vælger man som en integrationspartner med U-commerce og implementerer en integration med en ny betalingsgateway, jamen så selvom man ikke agter at dele den med andre end sig selv, jamen, så giver det stadigvæk mening at lave den som en app, fordi koden er sådan set en app i udgangspunktet. Og det app-platform, det handler simpelthen om at kunne få sin funktionalitet nemt ind i U-commerce, og også nemt ud for den sags skyld. Det skal vi se på lige om lidt. Den anden del af U-commerce 7, det er det, vi kalder market. Den hopper vi lige herhen til. Market er så den funktionalitet, som muliggør, at ønsker man at dele sin app bredere end bare med sig selv, jamen så kan man uploade den til market, og så delt med det bredere U-commerce community. Så der sker jo nogle gange det, at man får bygget noget, så opdager man, at det har da en bredere anvendelighed end bare til os selv. Og market, jamen det er så en mulighed, hvor man uploader sin app der, og så kan andre downloade den, og man kan begynde at profilere sig selv gennem den her App Store. Og de ting, jeg har hoppet nemt og elegant over, det er, hvad er så en app i U-commerce? Jamen, hvis vi lige spoler tilbage her en gang, jamen så er det sådan, at U-commerce er jo en platform, der virker sammen med content management systemer. Og i dag, der understøtter U-commerce Umbraco og Sitecore. Det vil sige, at den samme platform klikker sig ind i de her to content management systemer. Og det er væsentligt i forhold til apps, fordi den måde, vi har designet app-platformen på, jamen så er det faktisk muligt at skrive én app én gang til U-commerce, og så virker den faktisk både i Umbraco og i Sitecore. Det vil sige, at som app-udvikler, så får man mere bang for the buck, når man går i gang med at udvikle noget, fordi du netop kan få den ud til et meget bredere økosystem, end hvis du udviklede kun til det ene eller til det andet. Og for at gøre det nemmere, jamen så har vi faktisk sammen med U-commerce 7 shippet det, vi kalder U-commerce Sample App. Og det er egentlig en skabelon til, hvordan man bygger apps til U-commerce, så det hele bliver lidt nemmere. Den paketerer selv, og den versionerer og sådan nogle ting og sager. Ting, som man skal have styr på, når man laver apps. Og når ens kode er paketeret, jamen så kan man jo så lægge den op. Og det er det der. App-platform, som muliggør at paketere på tværs af CMS'er, og market, som muliggør, at man kan dele med U-commerce communityet og andre. Og lad os prøve at kigge på en demo. Fordi nu nævnte jeg jo den her sample app, som vi har bygget. Og den er jo selvfølgelig paketeret. Den ligger godt nok ikke i market, men det er så også okay, fordi man kan selv bygge den super nemt. Så lad mig prøve at åbne det første content management system her. Det er Umbraco. Og hvis vi navigerer ned til U-commerce området, så vil man se, at der er et nyt område, der hedder apps. Det er her, hvor installerede applikationer bor. Hvis vi går ned i installation, eller indstillingerne her, jamen så kan man installere en app. Og det jeg gør nu, jamen det er, at jeg tager min sample app, som jeg har liggende på skrivebordet, og så installerer jeg den ind i U-commerce. Og det er jo
Det er jo frygteligt teknisk, det der foregår her. Faktisk har vi lavet det sådan med den her installation, at det ikke er frygteligt teknisk, fordi det, der egentlig sker lige nu, det er, at pakken faktisk bare udpakkes til WooCommerce. Der sker ikke en egentlig installation. Det betyder, at den dropper bare nogle filer ned i WooCommerce, og derfra aktiverer appen så sig selv. Det, der er smart ved det, det er, at hvis man har flere server, og man skal installere den samme app på, så behøves man faktisk ikke at gøre det, jeg lige gjorde. Man kan bare tage filerne og kopiere til de andre servere. Så hvis man kører multiserver setups, så gør det det hele lidt nemmere. Det samme, det kan man gøre i Sidecore. Så mens vi venter på, at den anden den snor færdig, så kan vi lige gå derover. Sidecore er jo et andet content management system, sådan lidt mere enterprise i sin tilgang. Og der kan vi også logge ind og bruge app-platform igen til at installere fuldstændig den samme app, så koden kører på tværs. Der kommer Umbraco op, og det sample-appen gør, det er, at den installerer faktisk bare et område, hvor man kan gå ind og se, hvad er det egentlig for en version af WooCommerce, man kører. Så den node hernede, der hedder About, det er en node, som sample-app installerer, og det er meget banalt. Den viser bare, hvilken version af WooCommerce, der er installeret, og hvilken version af databasen, den kører på. Men apps kan gøre meget mere. De kan lave deres eget UI, som vi ser her. De kan også udvide eksisterende UIs, og det skal vi faktisk se et eksempel på, så snart jeg lige har installeret appen herovre i Sidecore, så I kan se, at det ikke bare er noget, jeg finder på. Ups, og jeg skal ind i WooCommerce selvfølgelig. Så det gør vi her. WooCommerce UI, det er jo det samme på tværs af de her content management systemer. Så det vil sige, at man finder apps-området det samme sted, som man gjorde før. Her kan du se, at der ikke er nogen apps installeret, og dermed dukker den ikke op. Vi installerer appen. Bum. Og nu hvor appen så er installeret, så vil man se, at der er en lille About-app hernede, og man vil se den samme grænseflade faktisk køre her, ligesom i Umbraco. For at illustrere, hvad en app ellers kan, så har vi faktisk udviklet en større app, som vi kalder gavekort eller giftcard. Og det den gør, jamen, det er egentlig, at vi har bygget en gavekort-applikation, som man kan installere ind i WooCommerce. Det vil sige, for første gang nogensinde kan man installere funktionalitet fra WooCommerce, men som ikke er shippet sammen med platformen selv. Og jeg har faktisk snydt lidt hjemmefra og allerede installeret gavekort-appen. Så den kan man se her, den bor her. Og gavekort-appen er ret cool, fordi den går ind og modificerer områder, der allerede eksisterer i WooCommerce. Det vil sige, den går ind og tilføjer en ny betalingsmetode, for et gavekort er et betalingsmiddel. Det vil sige, at man kan begynde at betale sin ordre med et gavekort i kombination med kreditkort osv. Og så går den også ind og påvirker katalog-editoren, der findes i produktet, med nogle nye UIs, der er specifikke for gavekort. Så hvis vi navigerer ind, så vil man se nede i katalogsystemet, man skal jo kunne sælge gavekort, og hvordan sælger man gavekort? Det gør man ved at oprette dem som produkt i platformen, og det har jeg allerede gjort. Så hvis vi navigerer ned her, så vil man se, at der ligger faktisk to gavekortprodukter. Og det, der er smukt ved den her måde at gøre det på, det er, at et gavekort sælges på lige fod med alle mulige andre produkter. Det vil sige, at du kan købe gavekort og en skjorte og et par sko, ligesom du vil gøre normalt, betale med et kreditkort, og så udstedes det her gavekort. Og det, der er interessant her, det er, at vi kigger faktisk på et produkt her, så en standard produktredigering, men hvor der ændrer lidt i det. Så der er kommet en ny tab på her, og det er noget, apps kan gøre. De kan gå ind og overskrive nogle ting, som allerede findes i platformen. Så her vil der normalt være et variant-faneblad, hvor man kan redigere størrelser og sådan nogle ting og sager. Og der vil også være et pris-faneblad. Men lige præcis for gavekort giver det ikke mening. De to tabs for den her type produkt fjerner appen og erstatter med sit eget gavekort-tab, hvor man så kan gå ind og redigere, hvad er det for nogle gavekort-presets, man skal kunne købe. Så det er den ene del. Den anden del det er, at den hugger sig også ind i ordrebehandlingsdelen her, så der er sådan en helt workflow omkring ordrebehandling. Og det, der så sker, jamen, det er, at gavekortet, jamen, når det skal udstedes, så bliver det faktisk ikke udstedt i købsøjeblikket. Det bliver først udstedt i det øjeblik, man sender sine varer til kunden. Og det sker herinde, når ordren bevæger sig igennem det her workflow omkring ordrebehandling. Så når ordren med gavekortet på, altså indikationen om, at man vil købe gavekort, flyttes fra new order til completed, så sker der det, at forretningslogikken derinde, der installeres sammen med gavekortet, den går ind og siger, jamen her er lige et gavekort, jeg skal udstede, så går den ned og genererer et kode og sender det til kunden. Og det er igen noget, der bare klikker ind på siden af WooCommerce. Så igen, det er også nemt at komme af med igen, hvis man ikke længere gider at sælge gavekort. Og den sidste ting, der installeres, er igen bare en funktionalitet, som WooCommerce har haft altid. En ny betalingsmetode hernede, hvor man så kan gå ned og sætte gavekort op som et betalingsmiddel på lige fod med kreditkort. Så når først man har fået udstedt et gavekort, så kan man komme tilbage og anvende sit gavekort senere. Og selvfølgelig, hvis man med balancer og sådan nogle ting, altså hvis man bruger sit gavekort over flere gange, eller bruger flere gavekort på, jamen så er det ting, der fungerer på den måde.
Det, der er så smukt ved det, det er, at Gavekort er en app, som jeg har downloadet fra Market, som man kan se her. Og Market indeholder i dag, en uge efter lancering, allerede de første, hvad er der her, 8 apps. Så det er vi meget tilfredse med, og der er faktisk flere på vej allerede. Så jeg forventer mig meget af apps, fordi det her er et område, hvor man kan sige, at vi som platform får mulighed for at kunne fokusere på kernen af platformen. I stedet for at bygge 500 millioner forskellige features, så kan vi fokusere på at holde kernen lean og etablere de her økosystemer, som appudviklere og som vores partnere så kan gøre brug af. Så det var at kigge på YouCommerce 7, app-platform og Market og Gavekort-appen, som vi har bygget, for, som vi kunne prøve det hele af. Vil du gerne blive klogere på trends i e-handel, søgning eller browseroptimering? Du kan gratis downloade Værnskas e-bøger på værnskas.dk. Følg Værnskas TV på LinkedIn, Twitter og Facebook, så får du besked, når vi udsender nye indslag om e-handel og iværksætteri.